Tiden går i stå. Hellere komme hjemme, for der er vold på TV2. Lige af den sidste dele med en ven. Man er vel som de fleste en helt almindelig mand. Nede på havnen, det er her livet er. Nede på havnen, sidder her på bænken og ser. Nede på havnen med en pilsner i snor. Nede på havnen, det er her min sjæl den bor. Der i havnens vand. Nu skal du ikke være taler det hele, men der kommer lige alligevel en tale her, fordi jeg har så, som det fremgår, været en del involveret i det her, og det er fuldstændig sandt. Det har jeg absolut ikke gjort alene. Og det vil aldrig kunne gøres alene, og det her kommer heller ikke til at være et sted, der tegnes af mig, men af jer og den her by. Og det vil jeg lige fortælle lidt om. Og min tale er sådan delt i to. Der er noget med Dok5000 nu, og så er der lige en lille ting om Team Rynkeby, der er børnecancer fra den største sponsor. Nå, jeg hørte på et tidspunkt sammen med nogle andre en, der sagde, hvordan skal Odense rykke sig, hvis ikke engang de selv tror på det? Og så nogle af os, der hørte det, startede noget, der hed en ja-gruppe. Vi havde ikke mere originalt navn at finde på. Og det var Susanne Blix og Lars Friis Christensen herovre, Annette Pihl og undertegnet. Og vi mødtes og talte om, hvordan får vi gang i Odense, og hvordan siger vi ja til Odense, og hvordan får vi bevist over for den der mand, der sagde, at vi ikke engang kan finde ud af det selv, eller tro på det. Og så inviterede vi nogle andre, sådan, nogle der har lidt flere muskler end os, nogle store drivere af den her by, folk der bygger og regerer og har noget indflydelse på byen. Og de synes også, der skulle ske noget mere, og hvor mange af dem var egentlig indbyrdes konkurrerende, kan man sige, på samme felter. Men de var enige om en ting, de ville Odense. Mange af dem havde jo opkøbet råd til at bo et helt andet sted, men de bor i Odense og vil Odense. Og så startede nogen op i byen og satse på City og tage sig af det, og så blev vi mere og mere koncentreret om havnen. Så lad os prøve at satse omkring havnen. Og ja, så havde vi et møde med de her, den udvidede ja-gruppe, og deriblandt sad Olav, og så sagde Olav og kiggede på mig, men der er stort set kun folk, der laver rigtig penge her. Den eneste, der er kultur, det er dig. Så kulturen må gå foran, det gør de rundt omkring i Europa. Og så måtte jeg tage handsken op og vende tilbage til ham. Der er ingen tvivl om, at Olav Linde er altafgørende med hensyn til at få åbnet Dok5000. Men i al den her snak, så er det jo svært at blive enige om, hvordan gør vi det med alt det her beredskab, og hvem har pengene, og hvem har ikke pengene, og hvor hurtigt kan vi komme i gang med det. Og under alt det her, så bliver jeg inviteret til et møde af Odense Kommune, der handlede omkring en del af havnen, nemlig byens ø. Og der mødte jeg Claus Skovsted, som har Goma og Bar Sushi. Og vi følte sådan set begge to, ja, vi ville gerne noget for byens ø, og vi ville også gerne medvirke, men vi ville gerne noget for hele havnen. Og der lærte vi hinanden at kende. Så det her er skabt i fællesskab med engagerede mennesker, og det er nemlig fra embedsværket, som jeg har haft stor fornøjelse af. Det har været på politisk niveau, det har været beredskabet, og det har i høj grad været kommunens nye tiltag med en vej ind til behandling, som fungerer super. Og det gør den ikke mindst på grund af Mette Bæk Nielsen, som står lige der. Tusind tak for det, Mette Bæk Nielsen. Hende synes jeg faktisk godt, vi kunne lave en lille trille for. Den rolle varetager du rigtig forbilledligt. Og det her er faktisk en sognegård. Det er bare en meget stor en af slagsen. Det er et forsamlingshus, det er byens mødested, det er et konference- og kulturhus. Det er et spilsted, det er festlokaler, og sådan er det med kært barn har mange navne. Men Charlotte Stiller er navnet på hende, I skal kontakte, hvis I skal ind og lave noget. Charlotte er koordinator for det her, og John var inde på det før, hun gør det rigtig, rigtig fantastisk. Hun er hjemme og fejrer sin datter, som har bestået noget her, men kommer senere, så hils endelig på hende. Og hun er ret fantastisk, det kan vi roligt sige, når hun ikke er her. Men forstå virkelig alle sammen, at alle kan være her, og derfor har invitationen til det her også været sådan en anelse forvirrende. Men det er forskellige navne, der skriver under, og der er nogen fra Rynkeby, og de har der ikke noget med Dok5000 at gøre. Så står der en helt anden, der siger venlig hilsen, og det har faktisk været med vilje, fordi det vigtige er, at alle tager ejerskab på stedet, alle kan præge stedet.
Bare det giver mening for dem, der er der, og så længe det er inden for den gældende lov, vil jeg antage. Og det er egentlig ligesom Rousseau, der nu har 300 år i dag. Vi fejrer Rousseau 300 år for hans fødsel. Og han siger, at pædagogikken må være dannende, almendannende. Ikke for et mål eller en funktion. Vi sætter os ikke på, hvad det skal være. Vi sætter os bare på, at vi gør noget. Og der er kun et Dok5000 nu, men I har mere end 5.000 muligheder for at skabe jeres Dok5000 nu. Og udvikle havnen sammen med Odense Kommune, sammen med Odense Havn, sammen med Nordatlantisk Hus, sammen med Solar Boats. Har I set sådan en båd, der sejler rundt uden at larme? Og noget, der snart kommer over på byens ø. I kan rigtig glæde jer til det. Jeg tror, der kommer nyheder sådan set løbende hen mod sommeren om ting, der kommer til at ske hernede. Og sikkert en masse ting, jeg slet ikke kender til eller kan drømme om endnu. Og så vil Dok5000, mig og alle dem, der har været omkring det, gerne takke af hjertet Carsten Å, vores havndirektør, Mette Bæk Nielsen igen, ja. Annette Pihl, Susanne Blix, Lars Friis Christensen, Claus Skovsted. Og fra Olav Linde er det i den grad Morten Nielsen og Peter Pedersen og alle medarbejderne, men også John Skovbjerg og Olav, der cykler i øjeblikket. Så vi vil gerne takke din bestyrelse i No Domain, for vi får nemlig også til huse hernede. Vi kommer til at spille teater i det rum derinde og til dels herinde. Og derfor vil jeg også gerne takke min bestyrelse, det er Lars Høgh, og det er Mogens Nyborg Pedersen, det er min storebror, sådan er det. Og så vil jeg igen takke Pihl, Skovsted og Friis, for de sidder også i den bestyrelse. Så vil jeg takke mine medarbejdere, Søren Sommerglæde, Martin Nyborg og Carsten Christiansen. Og så vil jeg takke de frivillige. Dem, der stod og tog imod jer. Og så vil jeg gå ind på det andet felt. Det er nemlig alt det, I ser i den her hal. Det er folk. Altså jeg vil bede om, vent jer lige om at kigge et øjeblik. Og det er ikke for at håne nogen som helst, men det er meget sjældent, vi i Odense ser Albania og Carlsberg stå skulder ved skulder ved det samme arrangement. Det synes jeg, de skal have en hånd for. Men det her var ikke kommet op at stå, hvis ikke der var en masse mennesker, der synes, det kunne være interessant at lege med, selv under de her betingelser, hvor der ikke er eksklusivitetsret til at levere. Og det er AB-Center, det er Future Light, det er Standlux, det er Carlsberg Albani, det er Amer fra Bazar Fyn, det er Kær Sommerfelt, det er Fyns Serviceudlejning, Serviceudlejning, Bar Odense, Multiline, Coop Blomster, Kai Thor, Larsen Rengøring, Frelsen Kaffe, H.C. Andersen Hotel og Kongres, OCC, tænk sig, de også er sammen med os, Knudsens Gård, Scandic, Ansgar Hus Motel, Odense El, det skulle jeg ikke sige, men nu gør det for at drille, det er Smidt og Ørnstedt, de har reddet os på stregen ved flere ombæringer. Og så er det ikke mindst vores nabo ovenover, Alektia, som har tålmodighed til at huse os, det er vi glade for. Sheila Bennett vil jeg også takke, hun står og tager billeder af, og det har hun fået lov til, og det håber vi, I accepterer. Og så kommer jeg til den her. Jeg siger det lige sidste gang. Det er fordi, det er skidesvært at få penge op i lommen, når man nu har inviteret gratis i byen. Skal vi lave en håndsopringning? Hvor mange vil donere eller har doneret? Er der nogen, der kan se en, der står og ikke har hånden op? Er det forpligtende at stå med hånden op nu? Ja eller nej? Ja! Godt. Fordi vi får øl, og så donerer vi, og så får vi mad, og så donerer vi, og så får vi musik, og så donerer vi, så har vi godt humør, og så donerer vi, og så møder vi nogle søde mennesker, og så donerer vi igen, og så går vi ud og fortæller om det gode budskab hernede, og så donerer vi igen, og I kan donere ved No Domain i hjørnet, og I kan donere, når I kommer hjem på kontonummeret, og så kan I faktisk gå ind og tegne et sponsorskab, og så kan det trækkes fra for nogle af jer. Og så er programmet cirka sådan her, at efter Christian og Christoffer derinde, så vil vi møde Lasse og Tilde, vi vil møde Tigers, vi vil møde Julie og Hans, vi vil møde Amin Safari hernede. Så gå ud og se det hele og nyd Carlsberg og Albani og bakke op omkring et nyt mødested. Støt Team Rynkeby, Børnecancerfonden med samme lejlighed. Og vil I ikke takke dem, jeg har glemt. Tak for eksempel jer selv, bare for at komme i dag. Og rigtig, rigtig god fornøjelse. Nede
på Havn.